Hvad synes du om Easy Lunch? Jeg synes, det er et rigtig godt produkt til børnefamilier, blandt andet håndværkere, hvem der ellers har madkasse med, madpakke med på arbejde eller i skole, og som gerne vil slippe for at tage en madkasse med, som man så skal have med tilbage. Børnene skal huske det, skal huske at putte den i tasken igen og tage den med hjem. Det gør de nok ikke altid. Her har man et indgangsprodukt, der er nemt og let at håndtere, og som samtidig også er biologisk nedbrydeligt, så det ikke er skadeligt for miljøet. Som sølvpapir er det, man jo gerne pakker sin madder ind i. Man behøver ikke sølvpapir her i det her produkt. Man putter bare maden direkte ind, og man kan også bruge det til frugt og alt muligt andet. Så det er både miljøvenligt, det er billigt, og det er nemt. Som skoleleder, der går rigtig mange elever her på skolen, og rigtig mange har også madpakke med. Fordi det er dyrt at købe i kantinen, og det er den nemmeste måde selvfølgelig at spise noget ordentligt og noget sundt, noget man selv har lavet. Og jeg oplever ofte, at der ligger sølvpapir alle mulige vejen, fordi det er nemt at krølle en kugle sammen, og så bare smide den i skraldespanden, og så rammer man ikke, og så ligger det alle mulige andre steder. Det er ikke godt for miljøet, og det er ser heller ikke særlig pænt ud. Med den her løsning, der vil man kunne smide den i skraldespanden. Man kan ikke kaste med det. Man vil kunne smide det i skraldespanden, og så vil det blive opbrudt på en naturlig måde.